Nu er vi jo kommet hjem fra skoven, og så vil vi jo gerne have Choppy med ind og være sammen og slappe lidt af herinde. Fordi det er også en af hans issues. Det er jo, at han kan ikke slappe af herinde. Og det vil jeg gerne have. Nu står han der, og jeg skal ind ad døren. Så sandsynligheden for fiasko, og han går ind ad døren før mig og kan piske rundt, den er jo langt større. Det gider jeg jo ikke. Og det er ikke, fordi jeg er den store leder, jeg skal gå ind ad døren først. Men derfor gør jeg sådan her. Skal I se. Kom. Jeg går altså klokken rundt. Jeg drejer bare rundt om mig selv. Kom, Choppy. Sæt. Jeg sætter ham i en sit-position, fordi det gør, at det er meget nemmere for mig, at han har det roligt, og han er rolig på den måde. Så mine sko af. I stille og roligt. Jeg vil gerne have ro på, når vi kommer ind. Der er jo fire hunde derinde. Ikke, at han kan rende hen til dem, fordi de står nede bag et børnegitter. Ikke? Bliv. Jeg tager ikke snoren af. Jeg tager ham egentlig bare med ind. Han kigger igen på mig. Kom, dreng. Kom, plads. Kom. Gå. Der. Sæt. Jeg smider snoren. Jeg gør egentlig sådan her med den her. Fordi jeg har hele tiden haft fornemmelsen af, at hver gang, at der har været den her lyd hernede, så er den æler på. Så nu har jeg bare gjort sådan der, lige så stille og roligt. Bliv. Det jeg så gør, det er, at han egentlig får den her, hvis han gerne vil have den. Han får også et godt kødben her, som jeg lige pakker op her. Så kan han få det. Jeg vil gerne have, at han lige kan slappe af. At han lige går rundt, er ikke den store fejl. Jeg vil bare gerne have, at han ender her. Det gør ikke noget. Vi følger bare med og ser, hvad der sker. Nu får han lige det her kødben. Nu får han det her. Og så har han nu muligheden for at lægge sig der og bare slappe af. Og jeg siger ikke bliv til ham, fordi det er ikke fordi, at han skal blive der. I første omgang, han skal bare ikke rende efter mig hele tiden. Så nu lægger jeg den her, og så går jeg ind og vasker mine fingre. Og så kan I jo se, hvad han foretager sig i mellemtiden. I gamle dage, der ville han i hvert fald piske efter mig hele tiden. Nu vasker jeg fingre. Og hans mor bare også, for den sags skyld. Men nu giver vi ham noget mulighed for at ligge der. Slap af. Tag det roligt. Han har fået alt det stimuli, han egentlig skal have ved at være ude i skoven og lave de her forskellige ting, som han har gjort. Han har fået vandet, han har fået indkald, han har fået alle mulige løb, og han har også fået lov at snuse til. Og nu kan jeg egentlig lige så stille og roligt tage min kop kaffe der heroppe, med sin kold, men jeg kan godt lide kold kaffe, det betyder ikke noget. Og så kan jeg egentlig bare belønne ham lige så stille og roligt herude, ved at kæle med ham og synes, det er dejligt, det han gør. Så det er altså også en god måde at få ham til at få ro på. Det er alt det andet, vi laver. Du kan ikke bare træne, at den skal ligge i sin kurv og bare være der. Jo, det kan du godt. Men prøv at høre, her der har vi givet ham stimulien. Han er træt. Han bliver jo træt ind i hovedet. Nu får han det her bøjse her, han lige skal spise. Ikke? Og så tager vi det. Lige så stille og roligt. Og det giver jo mulighed for succes. Det giver mulighed for, at han kan blive liggende. Og han gider at ligge her og spise det. Og egentlig ikke rigtig gider at have noget med mig at gøre mere, fordi det har vi jo haft rigeligt af. Så nu sætter jeg mig op. Drikker min kaffe, og det der, det er en rigtig, rigtig god måde at få hunden til at slappe af på. Så god træning til jer andre derude.